vægten! Woo! Oh yeah! Oh, det er flot! Oh. Bare roligt, jeg filmede det overhovedet ikke. Jo, jeg gør det. Der er ikke tændt i skærmen foran. Nå, okay, men blinker den rød? Nej, det gør den faktisk ikke. Har I glemt at tænde den? Wow! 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 Er den skæv, eller hvad? Ja. Eller kan man se? Der! Lord of the Rings! For helvede! Kommer lille hop her. Og rundt her. Okay. Gik det? Ja. Stærkt. Prøv at se det der stenværk der. Okay. Oj, der er Morten nede og ligge. Det er ret lakrids, ikke? Hvad synes du nu? Vi skal have den igen. Har den blokeret det? Ja, det blokerer baghjulet. What? Ja, jeg rører i hvert fald ikke bremsen. Er den oppe at koge, eller hvad? Nej. Prøv jeg ramte lige der. Oh! Du har sgu da fået bukket det der, mand. Fuldstændig. Der er ikke nogen, der har en nøgle heroppe. Jeg har ikke noget værktøj. Den er knækket der. Er den knækket? Den er bukket. Fuck! Shit! Skal du køre på ryggen, eller går den? Nej, jeg går bare ned. Okay. Jeg er jo lige oppe i stå. Kør på ryggen? Ellers så havde jeg tilbudt, at Simon kunne køre dig. Ja, jeg havde fandme ikke gjort det. Du bare følger farten med os andre, så er det fint nok. Bare køre 70, det er ingen, vi rammer dig.
være lov at køre på de rødder der. Hold kæft, en hullerføl, mand. Sådan, mand. Stærk, Noah. Stærk, mand.